Og selvom vi skal lege med ild, så er det altså et meget ufarligt eksperiment. Det er et eksperiment, man kan lave derhjemme selv, faktisk. Tisser man så ikke i sengen? Det er den eneste konsekvens. Det er det eneste, der er farligt. Ja, det er tisser i bukserne. Våger du det, Nicolaj? Jeg våger. Ja, okay. Det er stadig et forsøg, hvor man skal lave det med voksen, og det kan måske også være en fordel at lave det udenfor, fordi det, man skal gøre, det er, at man skal bruge en tepose her. Den her tepose, den kan man tømme for te, fordi det er ikke det, vi skal bruge. Vi skal bare bruge posen. Den skal vi sætte ild til og lave om til en flyvende, brændende lanterne. Ja. Mm. Prøv at se her. Når man åbner posen, så bliver det i virkeligheden til sådan et papirsrør. Og det er noget meget, meget let papir. Det her papir, det kan faktisk... Jeg tror, du skal vente om. Tror du det? Ja, fordi der er sådan en lille hak i den dernede. Du har helt ret. Ja. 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 Godt, vi har dig med. En fødende videnskabsmand. Ja, tak. Nicolaj Hyppe. Der er gået en videnskabsmand. Tak, ja. Dino. Nicolaj, du skal sætte ild op i toppen af den der. Okay, Nicolaj Einstein. Ja. Ja. Bare trykket et par gange. Hvis bare den er virket, ikke? Ja. Hvad sker der så, Kasper? Men så sker der det. Det brænder, skaber varme. Varm luft stiger opad. Den er stadig for tung til at løfte sig, men... Nej. Lanterne, ja. Som man måske har set på en strand i Thailand. Der gør man det til Lydgård blandt andet. Ja. Er det det samme princip? Nej, det er det ikke. Det her det er lidt et miniformat. Men lad os lige se lidt flere. Det ser ret flot ud. Vi kan have flere klar her. Og bare fyre den af. Jeg fyrer den af her. Ja. Nej. Det er altså et hjemmeforsøg, som man kan give sig i kast med derhjemme. Sammen med en voksen og måske udenfor, som Kasper han sagde før. Nej. Og en det skulle lide som nytårsaften, ikke? Nej! Ej! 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 Ej!